Bethesda er et kristen rehabiliteringshjem, som er et verdensomspændende projekt, som går under noget, der hedder Teen Challenge, som blev startet i USA. Du er værdifuld, du har håb for. Det som var hårdt, ja, det gør du først. Du skaber nyt liv. Det var det løfte om at få et helt nyt liv. Det daglige forbrug, det var nok 2 flasker for år. Men der var stadigvæk den der faktor. Jeg hedder Peter i alkohol. Jeg vil også gerne på, at jeg vil hen hjælp på Bethesda.